Altså, det, faktisk, da jeg tænkte over det, så tænkte jeg sådan lidt på, at der er jo i virkeligheden ikke så mange at vælge imellem for piger. Men jeg tænker alligevel lidt, at selvom der havde været 1000, så havde jeg måske alligevel valgt Ronja Røde der. Fordi jeg synes bare, hun er så sej. Hun er sådan selvstændig, og hun er modig, og så er hun også alligevel følsom, og så har hun humor, og sådan. Så jeg synes bare, det er sådan en karakter, som har det hele, og som man også sådan kan se op til. Både hvis man er en lille pige, men også hvis man er en lille dreng, og faktisk også hvis man er voksen. Ikke? Altså, ja. Jeg husker faktisk mest de bøger, som jeg læste i den der alder, hvor det var sådan det, som man kalder bogslugeralderen. Sådan, måske sådan 10-14 år eller sådan noget, der læste jeg sindssygt mange bøger. Og der læste jeg sådan alt muligt mærkeligt. Jeg læste socialrealisme og krimier og science fiction og fantasy og alt muligt. Humor også rigtig meget. Og så blev jeg ret glad for en svensk forfatter, som hedder Maria Gribe. Som havde skrevet nogle bøger, som en serie, som starter med en bog, der hedder Skyggen over stenbænken. Den var jeg rigtig glad for. Og hun har også skrevet Agnes Cecilia, Hvem er du? Det var også en helt fantastisk bog. Og Skarnbassen flyver i skumringen. Det var sådan nogle bøger, jeg var virkelig glad for. Jamen, altså, hvis man spørger, så siger de jo bare alle sammen Harry Potter. og vi har jo også læst sådan alle de der højtlæsningsklassikere for dem, da de var yngre. Men noget af det, som vi bare har brugt allermest tid på, det er at læse Harry Potter. Og det er jo også fordi, det tager faktisk ret lang tid at læse alle 7 bind. Og jeg har så faktisk læst dem 4 gange, jo, fordi jeg først læste dem selv, og så har jeg læst dem højt. Først for den ældste, og så for den næste, og så for nummer 3. Så det har jeg sådan brugt 3 år af mit liv på, eller sådan noget, at læse Harry Potter højt. Jamen først så vil jeg egentlig pege på nogen, som jeg synes er allerede blevet moderne klassikere, og det er Strids, Mustafas Kiosk og Min Mormors Gebis. Det er sådan nogen, som vi, altså hjemme hos os kan vi i hvert fald læse dem uden at kigge på bogstaverne. Det har jeg indtryk af, man kan i rigtig mange hjem, og det er sådan nogen, som jeg også altid tager med som gave, når jeg skal til barnedåb og sådan noget. Fordi det er sådan nogen, man skal have. Og så faktisk tænkt lidt på, at Kenneth Bøgh Andersens Antboy også har det der klassikermateriale i sig, fordi han er sådan en perfekt antihelt. Og så har historien både sådan humor og spænding og kærlighed. Der er ligesom sådan lidt af det hele. Og jeg var en af de sidste, tror jeg, som opdagede den serie, men jeg er virkelig sådan kommet stærkt efter, da jeg blev fan.